I klar? Ja, vi kører. Ja, så er vi klar hernede fra Italien til at repræsentere de lilla farver fra Vejby. Ja. Hej mor og far. Hej. Vi har det rigtig godt hernede. Vi er lige ankommet. Og det er bare super fedt. Det er super, super fedt. Vi skal nok vinde nogle kampe, og det skal nok gå super godt hernede. Det er dejligt vejr. Det er dejligt varmt. Og spiller en masse fodbold. Nu er det gode vejr og det hele. Ja. Yeah. Det var en rigtig god bustur, og det var rigtig hyggeligt. Og nu er vi lige ankommet i det her dejlige hytte, hvor vi skal være de næste par dage. Og så glæder vi os bare til at spille noget fodbold og rigtig hygge med holdet. Ja, vi glæder os bare super meget til at komme ud og spille noget bold. Ja, det gør vi. Vi savner dig, Momsi. Yes. Ja, yes, det er så det. Ja. Det bliver fucking godt. Det bliver skide godt, og vi vil ikke hjem. Nej.